Hej, søde John, Karen Marie og Søren. Vi savner jer helt vildt meget, så derfor har vi lavet en rigtig god hilsen til jer. John, klaveret savner dig. Det savner bare noget selskab. Tangenterne keder sig, Johnny. Kom tilbage og gå totalt amok i et kæmpe jazzflip. Søren, mine briller er for rene. Hej Karen. Hey Søren, vi savner vores yndlings FC Midtjylland-fan. Karen Marie, jeg vil have dig tilbage til min kontaktgruppe. Jeg er ikke blevet på at mærke, Søren. Karen Marie, kom tilbage. Det er sur nums, at du ikke er her. Søren, vi savner dine latterlige jokes og dit sygehovedet grin. John, jeg trænede badminton uden dig, men det er bare ikke så sjovt at spille, når man er alene. Hej Søren, jeg savner dig i dans. Hej Karen Marie. Pizza. Nu glemte jeg, hvad jeg skulle sige. Nå ja, jeg savner dig til Krea. Håber Hugo har det godt. Nå, Søren. Det kan godt være, at du er lockoutet, men derfor vinder Bayern jo stadig på tirsdag. Ses. Hej Karen Marie. Jeg savner helt vildt at høre og grine af alle dine mega gode jokes. Hej Søren, jeg savner dig og ser... Jeg savner at se dig rundt i den mega flotte Barcelona-trøje. Karen Marie, jeg savner at spise kage med dig. Guten Tag, John. Ich habe in Dänemark en sehr schön. We are missing you in Denmark. Hej Karen Marie, jeg savner at høre dig sige pizza. Og fordi at vi savner jer alle så mega meget, så vil vi helt vildt gerne invitere jer på rundstykker på tirsdag kl. 9, hvor der er pålægschokolade og måske Nutella, og så nok en lille overraskelse. Håber I vil komme. Det var det. Moin.